Mange forældre ved ikke, hvad børnene støder ind i på nettet. Børne-Wi-Fi har en nem løsning, så du kan være tryggere, når dit barn går online. Børnene elsker at surfe på internettet. Mor synes, det er en god idé. Det udvider jo deres horisont. Men det er så ikke alle ting på internethorisonten, som er god for små børn. Der er porno, voldelige unge mænd og tilbud om kærlighed, som ikke egner sig for små børn. Så når Sara går i seng og ligger med sin iPad, vil hendes mor ønske, at hun lige kunne sætte en ring omkring, så hun ikke stødte ind i grimme ting på nettet. Og her er så den gode nyhed. Hos Børne-Wi-Fi har vi udviklet denne ring. Vi har lavet den her boks, og boksen laver en ekstra Wi-Fi til børnene. Børnene hægtes på boksen, og herefter tjekkes alle deres forespørgsler op mod en spærreliste i skyen. Børne-Wi-Fi er strategisk partner med Børns Vilkår, og en del af salget går direkte til støtte arbejde med børn. Du kan læse mere om Børne-Wi-Fi og bestille en Børne-Wi-Fi på børnewifi.dk.